omkring. 30 top. Kom så. 60 top. 60 top ved hus. 160 top. Går i højre 4. Går i venstre 3. 80 top hop. Går i højre 6. 60 top hop. Går i venstre 3. Ved 3'er. Venstre 3. Venstre 3. 60 højre 3 lang. 80 top hop. Hold venstre. Hold venstre. Der er vand. 160. Venstre 5 top. Venstre 5. 100 top hop. 100 venstre 5. Hold på. Hold på. 100 top venstre. Hold venstre. 100 højre 3. Højre 3. 100 højre 3. 80 venstre 2 ved skil. 80 venstre 2. 160 top. Venstre 3 ved skil. Venstre 3 ved skil. 60 højre 4. Gå i venstre 2. Hold på. Hold på. 80 venstre 5. Gå i højre 5. 200 chikane ind højre. 100 top. 60 venstre 3 ved hus. Venstre 3 ved hus. 160 top højre 4. 100 top. 160 top. 200 top. 160 top. Bremsfør top. Og går i venstre 4. Bremsfør top. 60 top. 300 højre 2. 60 venstre 2 ved skid. 60 top. Kom så. 60 top. Går i højre 5. 80 top lang. 80 60 top ned. 100 venstre 3. Der venstre 3. Går i højre 4. Går i top venstre 5. 60 højre 4. Går i venstre 7. Hold på. 100 venstre 2. 100 top. 100 top højre 5. Hold på. 400 top hop. Og der er 80 venstre 4 lige efter. 5 på top. 80 venstre 4.